Vi er i Narsaq i aften, og det er herfra, vi skal holde vælgermøde. Der er 23 dage til selve valget til Inatsisartut. Der er rigtig mange tilhørere, der er dukket op her i Narsaq Hall. Og før vælgermødet har vi oplevet, at der blev givet en demonstration fra kvindegruppen, der er imod uranudvinding. Og der blev sunget sange, og der blev tændt stearinlys, og ordet, der var gennemgående, var livet. Velkommen til lytterne og seerne, og også velkommen til alle tilhørerne i salen. Indtil kl. 21.15 er der som sædvanligt 1 minut til hver af partierne, hvor de kan præsentere deres mærkesager. Og derudover så kommer vi selvfølgelig også til de spørgsmål, som der er blevet stillet enten via Facebook, sms eller fra tilhørerne, som partierne eller som kandidaterne kan svare på. Vi anmoder de enkelte kandidater om at nævne deres navne og partitilhørsforhold, sådan så radiolytterne især kan have en fornemmelse af, hvilken kandidat og hvilket parti det er, man lytter til. Til tilhørerne i hallen her kan vi sige, at mikrofonen er derovre. Og dem, der ønsker at stille spørgsmål, bevæger sig hen til mikrofonen og stiller deres spørgsmål. Under pausen vil der være indsamling af spørgsmål fra tilhørerne, som så selvfølgelig skal besvares af kandidaterne. Vi ved jo, at vi er i Narsaq, hvor der er blandt andet grupper, som er modstandere af uranudvinding, og der er også tilhængere af mineraludvinding med uranhold. Alle partierne får 1 minut, og vi har haft en lodtrækning om rækkefølge af partierne. De første er demokraterne. Værsgo, minuttet er startet. Hej Narsaq, jeg hedder Michael Rosing, demokrat fra Demokraterne. Frihed under ansvar er vores parole fra Demokraternes side. Vi skal have plads til alle, og der er brug for alle borgere. Vi lægger også vægt på, at det skal være rentabelt at føre erhverv. Det er nu på tide, at vi må have en økonomisk reform, og det er også på tide, at vi indgår samarbejde med hinanden. Vi må altså sikre fremtidens økonomi for Grønland. Det er tvingende nødvendigt at finde nye indtægtsgivende erhverv. Og hvis vi skal have noget ud af vores økonomi og vores økonomiske formål, så er det jer borgere, der skal være medansvarlige og følge rigtig godt med i aften. Tak til demokraterne. De næste er Siumut. Værsgo, minuttet er startet. Tak, jeg hedder Suka Frederiksen fra Siumut. Altså, vi er her for at fortælle om Siumuts politik, og vi glæder os til denne aften. Vi plejer at have en meget klar holdning til den økonomiske politik, og vi mener i Siumut, at vi må gøre, hvad vi kan for at sikre endnu højere indtægter til landskassen. Det vigtigste, vi vil sige fra Siumuts side, er, at inden for fiskeriet og inden for turismen og råstofferne, det er områder, vi må drage endnu mere nytte af for fremtiden.
Og vi mener også, at man ved at opfordre unge til at tage en uddannelse, så må vi også på den anden side sikre, at vi har beskæftigelse til de borgere, som nu har taget en uddannelse, og vi på den måde sikrer dem beskæftigelse fremover. Det næste er Inuit Ataqatigiit. Værsgo, minuttet er startet. Tak. Vi ønsker alle velkommen til dette vælgermøde, og det samme gør vi til seerne og lytterne og alle tilhørende her i Narsaq Sportshal. Vi føler os meget velkomne her. Vi vil gerne gennemføre ændringer fra Inuit Ataqatigiits side, og vi indbyder alle borgerne til at være med til at gennemføre disse ændringer, der er nødvendige. Det handler om den økonomiske styring, det handler også om medbestemmelse for borgerne, og det er altså områder, som vi må gå ind og ændre forholdene på. Selvfølgelig skal vi udvikle erhvervene, og selvfølgelig skal vi også skabe nye arbejdspladser, men det skal gøres af hensyn til og også med på en forsvarlig måde over for miljøet og naturen. Minuttet er gået. Det næste er Atassut. Minuttet er startet. Værsgo. Jeg hedder Margrethe Kruse Jensen. Jeg er fra Narsaq. Det er dejligt at være her i min hjemby. Atassut har en liberal politik. Atassut betyder jo bindeled, og selvom der er stor forskel mellem det danske folk og det grønlandske folk, så skal vi jo finde ud af tingene sammen. Vi ønsker at arbejde for den grønlandske befolkning, lige så vel som vi ønsker at fremme alle menneskerettighederne under al respekt for de opnåede rettigheder, vi har som mennesker. På den måde kan vi blive et stærkere folk, og det er Atassuts politik. Så er det Parti Inuit. Minuttet er startet. Værsgo. Velkommen alle sammen til tv-seerne og til lytterne. Det, der er vigtigt, det er, at vi kan arbejde for et selvstændigt Grønland. Men det er også vigtigt, at man kan finde hinanden, og at vi i fællesskab kan finde hinanden, og det er ting, som Parti Inuit har styrke til. Lad os arbejde for Grønland. Lad os klatre op på fjeldtoppen og se horisonten og finde ud af, hvilke muligheder vi har. Fordi hvis vi benytter alle hænder, vi har til rådighed, jamen så står vi endnu bedre. Nu er det Parti Naleraq. Minuttet er startet. Værsgo. Tak, jeg hedder Banningwak Møller. Kære lyttere og seere, og også velkommen til Narsaq-borgerne, der bor midt i denne flotte natur. Hvor er det dejligt at komme her. Borgerne her er venlige, imødekommende, og borgerne har jo i kraft af deres forfædre skabt et dejligt landbrugsland her. Der er også dyrehold i dag, og det er et mål, man har nået, som vi skal respektere, og som vi også skal fortsætte med. Det, der er vigtigt, det er, at vi kan drage den størst mulige nytte for alle de ressourcer, vi har, ikke levende såvel som levende ressourcer. Og det er vores pligt, at gøre, hvad vi kan for at ændre tingenes tilstand til det bedre. Minuttet er gået.
I går aftes var der et vælgermøde i Narsaq, og det var rigtig givende at følge mødet. Men hvis alle de løfter, som blev givet, så betyder det, at alle byer foruden Nuuk skal have en lige mulighed for lige udvikling. Man ønsker blandt andet at gå tilbage til de gamle kommunalinddelinger, og der var flere andre ting, som kom frem under vælgermødet i går aftes i Narsaq. Vi lader også mærke til, at partierne i forhold til ophævelsen af uran-nul-tolerancen, at de ikke ønskede at kandidaterne ikke ønskede at diskutere dette, men det var tilhørende, der måtte bringe dette på bane. Det, der er interessant at få overblik over, er, at det er besværligt at beregne, hvilke økonomiske fordele man kunne få, så fremt man begyndte at producere mineraler med uranindhold. Og så er spørgsmålet til kandidaterne, hvorfor vil I ikke diskutere det, eller vil I diskutere det? Randi Evaldsen, Demokraterne? Desværre var vi ikke med til vælgermødet i går, og vi blev ikke inviteret. Vi var ikke informeret om mødet, og det må vi beklage over for Narsaq-borgerne. Altså, hvis vi skal snakke uran, så mener vi ikke, at det kun er uran, vi skal snakke om. Så synes jeg, at vi skal snakke om alle de andre råstoffer i sammenhæng med uran. Altså, vores økonomiske vanskelige situation gør jo, at man skæler meget varmt til råstofferne, og jeg mener, at vi alle sammen skal være åbne over for at tage nogle beslutninger. Selvfølgelig skal vi videreudvikle turisterhvervet, men vi mener altså stadigvæk, at råstofferne er en vigtig del, hvis vi skal have Grønlands økonomi på fode. Tak, så er det Gerhard Petersen af Dasut. Vi vil gerne snakke uran fra Dasuts side, fordi vi ved jo, at det er noget, der har splittet befolkningen ret kraftigt, og det er jo noget, som vi som politikere er ansvarlige for, især med hensyn til, hvilken holdning vi har. Altså, hvis man skal bibeholde velfærden og også skabe endnu bedre velfærd, så kan vi altså ikke komme uden om disse sjældne jordarter. Altså, selvfølgelig kan man diskutere, hvor grænsen af uranhold bør være, og det vil vi gerne drøfte med de andre partier. Men det er også vigtigt for Dasut at sige, at vi gerne vil have indtægter fra disse mineraler, hvis ikke det går ud over naturen og miljøet. Så hvis andre lande kan klare det, så burde vi også kunne gøre det. Vi bør drage nytte af det på andre, som andre lande også gør det. Tak. Så er det Anne Petersen, Parti Inuit. Parti Inuit mener, at det er et af de vigtigste temaer. At man i alle forhold tager udgangspunkt i landets befolknings ønsker og situation. Så derfor er det vigtigste for Parti Inuit at gå væk fra disse beslutninger, der bliver taget hen over hovedet på borgerne, uden at man hører borgerne først. Og det synes vi er meget udbredt, og derfor har Parti Inuit besluttet, at indbyggerne i Grønland skal høres i forhold til uranspørgsmålet.
Tak. Så er det Sara Olsve, Inuit Ataqatigiit. Vi kan høre, at der er flere og flere partier, der ønsker at gennemføre en folkeafstemning vedrørende uranholdige mineraler. Og det er blevet sagt både i Inatsisartuts talerstol tidligere, men også under vælgermøderne. Jeg har noteret mig, at der var demonstration uden for sportshallen her til aften. Samtidig med, at de forretningslandsstyrede med naalakkersuisut-medlemmerne stadigvæk snakker om at etablere arbejdspladser. Derfor bliver jeg nødt til at spørge, hvis det er, man råber på arbejdspladser, hvordan vil I så som medlemmer af naalakkersuisut-forretningslandsstyret pege på det fjeld og sige, vi vil gerne skabe arbejdspladser, det gælder bare ikke dette fjeld? Hvordan kan man råbe og skrige som medlem af et forretningsnaalakkersuisut og mene, at man kan skabe arbejdspladser, når man ikke samtidig vil snakke om uran? Tak. Suka K. Frederiksen, Siumut. Jeg synes, at man må skelne imellem to forskellige ting. Selvfølgelig skal vi inden for en kort, nær fremtid arbejde for flere arbejdspladser. Og det er også derfor, vi peger på fiskeriet, turismeerhvervet, blandt andet som de steder, hvor vi bliver nødt til at udvikle og sætte turbe på. Men hvis vi kigger på tiden længere frem i fremtiden, og vi også stadigvæk har brug for at skabe arbejdspladser, så har vi også en pligt til at udvikle erhvervene inden for mineralerne, og nogle gange så kan vi altså også blive nødt til at tage upopulære beslutninger. Og vi mener, at i forhold til den grænseværdi, man har diskuteret i forhold til uranholdige mineraler, der må vi sige, at vi fra Siumut er parate til at drøfte en eventuel klar grænse for, hvor store værdier der mindst eller mest bør være i et mineral, man ønsker at udvinde, hvad angår uran og radioaktivt indhold. Men hvad er det så for nogle andre erhverv, vi kan satse på, hvis ikke vi kan snakke om mineraler og også radioaktive mineraler? Nu er det Bhakti Naleraqs Per Rosing Petersen. Det er Benning Møller i stedet for. Altså, Bhakti Naleraq tager udgangspunkt i fiskeriet som det vigtigste, og vi synes også, at det er helt i orden, at man udvinder mineraler, hvis man kan påvise, at der ingen radioaktivt indhold er i de mineraler, man udvinder. Vi har så mange ressourcer i Grønland, og hvorfor burde befolkningen så ikke kunne tage beslutninger om disse ting? Fordi det er jo vores pligt at sætte hovederne sammen. Vi er et lille folk, og vi bør kunne være i stand til, uden at være splittet, at kunne finde en fælles holdning omkring disse ting her. Gudman Rasmussen? Altså nu har man diskuteret uran i rigtig mange år. Kunne være, om det er fordi dem, der har lavet forundersøgelserne, ikke var dygtige nok. Vi har aldrig fået nogen orientering eller resultater af disse undersøgelser, man har gennemført. Nu er det altså på tide, at vi får noget at vide om det er farligt eller ikke farligt. Det
Vi synes, der er det mest nærliggende, det er at inddrage befolkningen i at afgøre spørgsmålet omkring uran. Og det er derfor, vi finder det vigtigt fra vores partis side. Altså, vi ved jo, at der kan være fejlslagende politik, men lad os slå koldt vand i blodet. Nu er det Nivi Olsen, Demokraterne. Jeg vil godt lige sige noget her. Jeg ved ikke, om de andre partier har talt med firmaer, der kommer udefra. Det har vi gjort. Og vi ved jo alle sammen, os der sidder her, at der er mange investorer ude fra Grønland, der er interesseret i at investere i Grønland, og det må vi åbne op for. Og jeg mener, at alle de interesserede potentielle investorer uden for Grønland følger nøje med i valgkampen nu, fordi de ønsker at få nogle gisninger eller nogle idéer om, hvor man er på vej hen. Nu har det største parti besluttet, og jeg mener, at vi må respektere den beslutning, der er taget. For hvis ikke vi gør det, så vil vi skabe en frygt hos de udenlandske investorer for overhovedet at gøre noget i Grønland. Og jeg mener også, at geolog Minik Rosing har sagt, uden at lægge partifarve på, at man skal måske kigge efter nogle andre mineraler, frem for at bruge alt skytset på radioaktive mineraler. Det er Nico Olsen, jeg er formand for Parti Inuit. Jeg synes, det er vigtigt at pointere nogle ting her. Vi har fået skudt i skoene, at vi har sagt nej til uran, og at vi pludselig sagde ja, da vi blev medlem af Naalakkersuisut-koalitionen. Det passer altså ikke. Altså det, vi synes, der er vigtigt her, det er, at man inddrager befolkningen minutiøst i, hvad der er for nogle ting, man er ved at beslutte omkring. Vi blev inviteret fra Inuit Ataqatigiit i foråret i et spørgsmål angående uran. Altså, når man ser på de to største partier, så er det jo vildt uenige. Den ene gruppe siger ja, den anden siger nej. Altså for os er det ikke vigtigt, om man siger ja eller nej. Det, der er vigtigt, det er, at vi får korrekt information, og borgerne får al den dokumenterede information, de har brug for. Og på den måde kan man lave en folkeafstemning, og på den måde vil man så kunne have en mere solid politik for de enkelte partier. Nu er det Margrethe Kruse. Vi snakker om mineraler, hvor vi arbejder for et selvstændigt Grønland, og vi mangler vores økonomi er meget svag, og der bruges mange penge til det sociale område. Og vi er nødt til at fokusere på at udvinding af uran. Og der er mange steder i Grønland, er der mineraler, som vi kan udnytte. Og vi er derfor, at vi er også derfor interesseret i udvinding i Narsaq. Vi kan ikke blive sige nej til mineral udvikling. Jeg råber op om nye arbejdspladser. Og hvis Inuit Ataqatigiit har bedre indtægtsmuligheder for hele Grønland, hvorfor siger det så nej til mineralerne? Der var flere spørgsmål til Inuit Ataqatigiit her under vælgermødet i går.
Eller vi kan lige fortælle. Der er et firma, der Greenland Minerals Energy er interesseret i udvinding af mineraler her. Og den har reklamer i hallen, og de har kontor her i byen. Hvis det er med i blandt befolkningen her i Narsaq. Hvis befolkningen siger nej til udvindingen, er det så nemt at sige nej, at vi ikke skal være her? Nej, det er ikke sådan. Selskaberne skal ikke styre Grønland. Der er ingen af selskaberne, der har fået jer til at udvinde til udvindingen. Ja, vi skal udvinde mineraler, men uden uranindhold. Vi har masser af mineraler, der ikke indeholder uran. Her i Sydgrønland, der kan landbruget udvikles. Og så kan det spredes til de nordlige byer på kysten. Og det er det, der kan udvikles. Hvis man ikke snakker om bjerget her lige ved siden af byen, hvad er det så, man snakker om? Og hvorfor er det så politisk? Hvorfor vil man gøre noget så hurtigt omkring beslutningen? Og dengang der var afstemning om mineral uranholdige mineraler, så kunne det se, at der var beslutningen blev taget med kun med en mandats flertal, og det er derfor, det er begyndt at være forsigtige nu. Og så Sukker Frederiksen Siumut. Og der er krav til forskel til firmaerne, hvis de skal udvinde mineraler. Her i går i Inuit, der var der en elev. Jeg er elev i mineskolen. Men jeg har ikke mulighed for at bruge min uddannelse, jeg kan ikke bruge min uddannelse inden for udvinding af mineraler i mineindustrien. Og det er derfor, det giver os et ansvar til at udnytte vores ressourcer. Hvorfor skal vi skynde os så meget? Det har vi ikke gjort. Man har snakket om emnet siden 50'erne. Og det er derfor, at jeg er nødt til at spørge, hvilke andre erhverv ser man som en mulighed for indtjening. Vi skal udvikle landbruget. Og fra Siumut har vi sagt klart, at det skal vi udvikle. Men det skal ikke være en konkurrent til mineralerne, og det vil det aldrig blive. Fordi vi er nødt til at se på disse to forskellige erhverv for sig. Og så det næste, Randi Østergaard Evalsen. Fremstår som eksperter med hensyn til uran.
Og der kan ikke kun være folkeafstemning i Sydgrønland. Det skal ske i hele Grønland. Og man snakker ikke om uran, men om mineraludvinding. Der er ikke indgivet nogen deciderede ansøgninger om mineraludvinding, men når det kommer, så skal vi sikre, at det ikke er til skade for os eller miljøet. Og bruger det til at få befolkningen til at sige nej til mineraludvinding. Per Ossing Petersen, Bratine. Jeg synes, at din side, man sagde, at selskaberne kun venter på godkendelser. For os er det vigtigste. Vi skal kunne tage beslutning ud fra reelle forhold. Og vi har levet her i 1000 år og skal leve endnu i mange tusind år. Det er derfor, vi skal tage beslutninger ved at samarbejde. Og så Anguaq Inuit Ataqatigiit. Anguaq Hansen Inuit Ataqatigiit. Jeg skal svare klar til Randa. Vi er med i diskussionerne på baggrund af de reelle oplysninger, vi har fået omkring emnet. I 2009 der vedtog vi råstofloven, og det gjorde vi under hensyn til, at man tog hensyn til, at man havde undersøgt alle mulige konsekvenser for både miljøet og også for naturen. Altså uanset hvem der sidder som naalakkersuisut, så kan man ikke uddele noget som helst selskab en tilladelse, uden at man har skaffet sig sikkerhed for, at det ikke går ud over alle de krav, at man opfylder alle de krav, man har sat. Altså, det har noget at gøre med vores sundhed og også naturens sundhed, lige så vel som vi også gerne vil lære vores børn i forhold til, hvordan de skal leve sundt. Og det er derfor, at det selvfølgelig ikke er en tilladelse, man giver uden overhovedet at have skaffet sig at de forskellige selskaber kan opfylde de krav, der er i forhold til at være påpasselige. Og vi mener også, at man kan nærlæse de forskellige retningslinjer, som den internationale atomenergiagentur har nedfældet. Og når vi har fået de forskellige informationer indhentet, jamen så kan vi tage de videre skridt. Og det handler heller ikke kun om Kvanefjeldet, fordi det er alle mineraler, der har et radioaktivt indhold, som gælder disse forskellige krav, man skal påvise først. Inuit Ataqatigiit skal altså også huske på, at de stod i spidsen for råstofloven i sin tid, og vi har alle sagt, også de andre partier, at vi var glade for at have hjemtaget ansvaret og myndigheden for råstofferne, og det må vi så også kvittere med. Nu er det Nico Olsen, Bharti Inuit. Først vil jeg gerne sige til folk her, der bor her, I er meget rige, jer der bor her. I har så mange mineraler, og I har også uran, som har høj værdi. Så derfor handler det også om eftertidens og de generationer, der kommer efter os, at disse efterkommere i tryghed kan bebo disse egne.
Altså vores, der hvor vi er nået til i dag i forhold til debatterne om mineralerne, det er et forsigtigt ståsted, vi har, og det mener vi er vigtigt at holde fast i, at vi har et forsigtighedsprincip, når det gælder den politiske ledelse og styring af især mineralerne. Altså, vi har jo tidligere hørt andre politikere snakke ved et møde i Island om, at Grønland snart ville blive en uran-nation. Det synes vi er altså magtmisbrug, som kun skaber frygt hos befolkningen. Og jeg mener, at vi bliver nødt til at tage ansvaret for, at vi får et styre, som befolkningen kan stole på, og som befolkningen kan være tryg ved. Tak. Så er det Nivi Olsen, Demokraterne. Tak. Til Per vil jeg sige, det er ikke nogen skræmmekampagne, vi er ude på her. Det, vi har taget udgangspunkt i vores udtalelse, det er, at vi tager udgangspunkt i det, som videnskabsfolkene og eksperterne har fremlagt. Så hvis det er, at vi får skudt i skoene, det er os, der laver skræmmekampagne, så må vi sige, at det er videnskabsmændene og eksperterne, der skaber denne skræmmekampagne. Og det til Sara Olsvig vil jeg gerne sige, vi ønsker jo at nedbringe den offentlige administration sådan, så man kan få frigivet nogle penge, og derfor er det tvingende nødvendigt, at vi har så mange udgifter til den offentlige administration. Vi har jo brug for at få en bedre økonomi frem imod større selvstændighed. Til Nico vil jeg også lige kvittere. Det er rigtigt, at de har mange ressourcer, men hvis de bare lader ressourcerne ligge, jamen så får de jo ikke nogen udbytte af det. Narsaq havde omkring 1600 indbyggere, og det er nedadgående lige for tiden. Så det der med at sige, at I er rige her i Narsaq, det synes jeg er en dårlig drøm, du sætter ord på. Og til Galistat Lund, som har sat sig. Jeg har hørt, at man under skræmmekampagnerne tidligere har sagt, at hvis det var, at man skulle arbejde med mineraler med uran, så skulle man flytte foravl og landbrug så og så mange kilometer langt væk, og jeg vil gerne have, at du lige forklarer, hvad det er, du mener med, at forhold og landbrug ikke kan producere sideløbende med mineral efter udvinding. Så er det Gerhard Petersen af Dasut. Jeg synes, det er slut med at være dumsmart i sine bemærkninger her, fordi selvfølgelig har de mineraler her, men hvis ikke de kan realisere det, så får de aldrig nogensinde nogen indtægter. Altså, denne kommune er den fattigste kommune. Og det er også der, hvor der er størst ledighed, så derfor råber man selvfølgelig efter arbejdspladser. Men derudover, så har man i andre kommuner op til 2 procentpoint lavere skatteprocent sammenlignet med den sydgrønlandske kommune. Så jeg vil gentage, vi er ikke videnskabsfolk og forskere. Og når vi får bedre klarhed over, hvordan man kan vurdere miljøet, så kan det jo godt være, at vi ønsker at sige ja, når man har sikret sig, at det ikke får negative konsekvenser for miljøet. Altså til Inuit Ataqatigiit kan jeg sige, at da de var i spidsen for styret, der har de jo været rundt på orienteringsrejser både til Canada og til Australien og kigget på uranproduktion. Og vi har så siden
fået fortalt, hvordan man kan producere uran, uden at det bliver farligt, eller at det går ud over hverken miljø, eller det skaber forurening. Sara Olsvig. Altså, jeg kan godt lide at Siumut snakker om at skabe arbejdspladser. Men hvis det er, at vi skal have en ansvarlig politik på det her område. Og I ved jo, I snakker jo også om, at I ønsker at starte et udviklet fiskerierhverv op i Sydgrønland. Altså, og nu ved vi jo, at hvis det er, der skal udvindes uran, så er der en masse forskellige aftaler, der skal indgås først, og det kan også betyde, at man ikke kan videreudvikle fiskeriet. Og det er derfor, jeg synes, at det er underligt at se på, at man under demonstrationen imod uranudvindingen stod nogle naalakkersuisut-medlemmer og råbte på arbejdspladser, men de vil ikke diskutere Kvanefjeld. Altså det, vi har sagt, hvis man skal udvinde mineraler med radioaktivt indhold, så mener vi, at der skal en ny politiske øjne på disse for at sætte en grænseværdi, eller for at sætte en grænse for, hvad det er, hvor højt indholdet bør være. Altså det, der er vores pligt i dag, det er at finde ud af, hvad vi gør for at komme den store og voksende arbejdsløshed til livs, hvis vi skal bekæmpe ledigheden. Og det gør vi jo, og forsøger at gøre for, også i Inatsisartut. Og det har kun været demokraterne indtil videre, som har været sammen i forhold til at bekæmpe arbejdsløsheden. Så jeg synes ikke, det er på sin plads bare at slynge ud, når man nu er en politiker, der ønsker at være ansvarlig. Altså, hvis man skal udvikle erhvervene, så har vi jo også netop for at finde ud af, hvordan foravl og landbrug også kan udvikles fremover. Der har vi jo nedsat en kommission netop for at skabe et overblik over, og også nogle beregninger for, hvordan og hvorledes man kan udvikle på disse ressourcer, som mere går på de levende ressourcer. Om lidt så vil jeg stoppe jer, fordi der er rigtig mange, der har skrevet sig op. Så fra nu af kun 1 minut ad gangen. Per Rosing Petersen. Til Kim Kielsen, som forsøgte for lidt siden at berolige os. Der vil jeg sige, at vi kan alle sammen se, hvordan Siumut er kommet med forskellige udmeldinger igennem tiden, og her til lands forsøger de at berolige befolkningen, men uden for Grønlands grænser, der snakker de om, at vi snart bliver en urannation, uranproducerende nation. Det er kun et tegn på, hvor stor en uenighed vi har imellem os. Vi ved, at der er 12 tilladelser til mineselskaberne, og lad os holde fast i de aftaler, vi allerede har, og lad os arbejde med dem, i stedet for at komme ind med nye. Godmand Rasmussen. Altså, vi sagde i begyndelsen, at nu er vi snart trætte af at vente. Nu har man altså lavet forundersøgelser i årevis. Og gå ved, hvor mange nye Inatsisartut-medlemmer vi skal se, som stadigvæk diskuterer det her. Og det er derfor, vi siger, lad os nu gå ind i de afsluttende undersøgelsesfaser, for nu har vi altså brugt en masse tid af borgernes tid på at være uenige og ikke kan nå til enighed. Som det blev sagt lige før, hvis man bare lader ressourcerne ligge, hvilken nytte har man så af dem? Altså, vi bliver nødt til at vise, at vi også kan tænke os om. Jamen, god mand, altså, jeg vil bare snakke videre, fordi det gør andre kandidater også. Altså, vi har 4.000 tilkaldte, som arbejder her.
til lands. Altså i 1979 var det nogle helt andre toner, vi hørte, og det er også nogle ting, vi bør kunne forholde os til. Mange tak. Nu er det fra Siumut. Værsgo. Det er ord, vi har hørt her på det sidste mange gange. Jeg synes, at vi er nødt til at acceptere tingens tilstand, uden at jeg snakker om, at vi deler os som folk. Og det må være sådan, at selvom vi er uenige, at vi skal kunne snakke sammen. Og på hvilken måde er det så, at vi skal snakke sammen. Det er meget mærkeligt, at man kommer hele tiden tilbage til landbruget. Landsbrugsrådet har fremlagt i en rapport. Og der har de kommet frem med nogle veje, vi kan følge. Og så kan det stedt. Kim Kielsen siger og der er kommet en ny beslutning, og Inuit Ataqatigiit gemmer sig bag Roanoke-aftalen. Og vi har fremlagt det som en mulighed, og dem burde have kigget på. Og der er for nylig fremkommet med, at man er nødt til at bruge andre former for energi. Og hvorfor skal vi, også med tanke på klimaforandringerne, så skal vi også kunne udnytte vores uran. Og fra dagens dag, der kan vi ikke give selskabet besked om, hvilke mineraler de skal udvinde og ikke udvinde. Kalistet Lund Inuit Ataqatigiit. Her i Sydgrønland er landbruget og fiskeri, som vores forfædre har udviklet. Vi ved helt klart, at uran er skadelig. Og Netliv, der siger, der vil man bruge som affaldssted. Og det er noget, som vi går ud over vores efterkommere, og det vil vi forhindre. Og hvis vi får en uranudvinding her, så vil man forbyde for eksempel fiskefabrikken at bruge vand. Og fra EU's side skal vi nok sørge for, at udvindingen her i Narsaq ikke påbegyndes. Politisk skal vi arbejde for, at befolkningen skal have gode vilkår, livsvilkår. Og jeg er helt sikker på, at alle politikerne, der ser her, siger det samme. Og hvorfor har I delt befolkningen, selvom undersøgelserne ikke er afsluttet? I siger, at den undersøgelse er afsluttet, så skal vi nok sige ja eller nej. Hvorfor er det sådan, at nu i befolkningen siger ja og nej? Og hvorfor skal vi i forvejen sige, at vi nok skal sørge for, at mineraludvindingen påbegyndes, når vi ikke har alle op i de informationer?
Kim Kielsen og så også, vi skal afslutte den diskussion. Sugar K. Frederiksen sagde, hvis man skal udvinde uranholdige mineraler, og at man kan blive enige om den øvre grænse af uran, der kan udvindes. Sarah først, og så Kim bagefter. Den beslutning, der er taget i den, er der ikke fastsat en øvre grænse. Og det er det mærkelige, at man i Inatsisartut besluttede noget, hvor man ikke har besluttet, hvilke øvre grænser af uran, der gør niveauet af det øvre grænse for uran, der kan udvindes. Og vi har besluttet, vi har sagt, at vi ved, at ved den øvre grænse ved 60 ppm, så kan mange firmaer eller selskaber påbegynde udvinding. Og vi kan alle høre, at hvor splittet befolkningen er, og vi kan høre, vi kan se, at befolkningen og at Inatsisartut splittes i spørgsmål. Og det er derfor, at det er derfor nødvendigt at kunne snakke sammen og være i stand til at høre på modparten. Og det er derfor, at det nye naalakkersuisut skal sørge for, at der sker en folkeafstemning for at høre befolkningens mening, og så derudfra tage en beslutning. Vi er alle sammen splittet blandt befolkningen og så blandt politikerne. Der er flere muligheder at åbne nu. Og så har sagt, at med hensyn til uran, så er alle døre åbne. Nej. Og døren er ikke åben for uran. Konsekvenserne for miljøet og befolkningen er vi først nødt til at undersøge, lige meget om vi snakker om uranholdig eller ikke uranholdig mineral. Og tilbage til 60 ppm, og det er derfor, at det fastholder nul-tolerance-balancen. Og vi har mobiltelefoner, vi har medicin til forskellige sygdomme. Og når vi har taget beslutning selv med en mandats flertal, så er det netop demokratiet, vi følger. Og vi holder en lille pause i 5-10 minutter. Og dem, der vil stille spørgsmål, kan blive skrevet op her. Og vi vil begynde igen om ikke så lang tid.